Så vil jeg starte den her film her med lige at tage et emne mere sådan lidt uden for det kanalen her jo egentlig skulle handle om. Men det har også noget med naturen at gøre i den grad. Og så lover jeg, at jeg bagefter går tilbage til det kanalen egentlig handlede om, nemlig planterne. Og især chiliplanterne. For vi skal også have dyrket chili her til vinter. Jeg har lavet en potte stå ind i annexen, hvor den bare har fået lov at stå og visne hen og smide sine frø oven på jorden, sådan så vi ligesom kan se, hvad er det naturen gør her. Så den prøver vi at vande nu her, fordi de har ikke fået vand eller noget. Den har bare stået og ventet. Så nu vander vi den, og så ser vi, hvad der sker. Men det, jeg vil snakke om lige nu her, det er naturligvis fugleinfluenza. Den, vi alle er altså bange for. Og der er tingene jo bygget op på en helt forkert måde, i hvert fald ud fra et naturligt synspunkt. Det er sådan, at hvis en enkelt høne eller hane nede i det der hønshus der, skulle gå hen og blive det sløj, så har jeg som dyrepasser her pligt til at tilkalde den lokale dyrlæge. Den lokale dyrlæge kommer og tager nogle prøver, og dyrlægen har så pligt lovmæssigt til at sende prøvesvarene til Fødevarestyrelsen. Så er det så Fødevarestyrelsen, som er bødler og afgør, om en hønseflok skal slås ihjel. Uanset om der er sunde, raske høns, det kun er én høn eller én hane, der er syg, så bliver hele hønsehuset ryddet. Fuglene bliver slået ihjel med påskud om, at man så stopper smittespredningen. Det er jo ikke sådan, naturen fungerer. For at tage fra en ende af. Når vi kigger på min græsplæne her, så har jeg jo, som I også kan høre, tonsvis af fugle herude, der flyver igennem her, klatter rundt omkring. Jeg har fasaner i massevis, der har været igennem haven. Jeg kan lige vise jer et lille klip, der går lige herude på marken herude. De har lige været igennem her. Og jeg kan godt se om aftenen, at der ligger klatter sådan rundt omkring. Men altså, nu er naturen jo så smart indrettet, at lige netop for at forhindre sygdomme og sådan noget i at sprede, så er der nogle dyr, der sørger for at rydde op om natten, mens vi ligger og sover. Og det, jeg snakker om her, det er jo også et lille dyr, som vi hader. Sneglen. Og især dræber sneglen. De tager simpelthen og spiser fuglenes klatter. De går ind i hønsegården om natten og spiser alt, hvad der er af hønsemøg derinde. Så der er altid rent derinde om morgenen, når man kommer for at lukke høns nu. Sneglene har simpelthen spist dem i løbet af natten. Jeg blev nysgerrig, fordi jeg kunne se, at der var klatter nogle gange. Og især derinde, for de går jo så ud det meste af dagen der, ikke? Og især når vejret er som nu her. Og så kan jeg også se, når jeg lukker dem ind, eller går om og lukker lånet om, at der ligger masser af klatter derinde. Men når jeg så kommer ned igen om morgenen og skal lukke dem ud, så er der fuldstændig ryddet op. Og det fanger jo så min nysgerrighed. For jeg vil finde ud af, hvad det var, der ryddede op. Og det er så sneglen. Og især dræbersneglen. Der er ikke mange dræbersnegle, der hedder det der møg der. Fuglemøg. Så det er jo fint. Det vil sige, at der er en smittekilde der, der ligesom forsvinder, ikke? I hvert fald, hvis vi tager den, vi bliver fortalt, ikke? Det er sådan, i Danmark, der er der i år slået 100.000 fugle ihjel i fangenskab grundet fugleinfluenza. I USA, der er tallet næsten 50 millioner fugle. Fordi man vil stoppe smittespredning. Hvis vi nu prøver at slå det lidt over i et menneskeligt syn, ikke? Så ville det jo svare til, at hvis jeg fik influenza, så skulle alle på min husstand trækkes ud bagved og nakkeskydes af staten for at stoppe smittespredningen. Og det er jo ikke sådan, man gør. Men det er sådan, man gør med fuglene. Selvom du har en fugl, der er syg derinde,
så bliver de aflivet alle sammen for at stoppe smittespredningen. Se, sneglene spiser fugleklatterne, også fra de syge fugle. Det vil så sige, at vi skal også til at slå hele jordens sneglebestand ihjel. Udover det, de fugle, der angiveligt har smittet til at starte med, de flyver altså stadigvæk rundt derude og fortsætter med at smitte. Så det handler ikke om at stoppe en smittespredning, hvis vi ser det fra et naturligt synspunkt. Så handler det i min optik, når jeg så samtidig kigger på naturens måde at gøre ting på, at så handler det om at bremse folk i at blive selvforsynende og klare sig selv. Man vil simpelthen forhindre, at folk sælger sine æg ude ved vejen. Nu for mit vedkommende, jeg skal ikke slagte mine høns. De skal have lov at blive gamle. Jo, jeg spiser deres æg, men jeg skal ikke sælge dem ude ved vejen, fordi den mængde æg, jeg vil kunne få, de er ikke begyndt at lægge æg endnu. Jeg har jo fået rykket tiden ved at sætte de her høns sammen. Så er det ligesom rykket lidt, ikke? Men jeg skal jo, de vil ikke producere flere æg, end jeg selv kan spise. Eller vi selv kan spise her på matriklen, ikke? Så det handler ikke om at stoppe en sygdom i at spredes. Naturen, når den stopper noget smitte, så stopper den ved at lade sygdommen køre og opbygge immunitet. Så den måde, man kunne gøre det på, det var, at man måske isolerede den ene, der var syg, og så havde, at dyrlægen kom og tjekkede op på den, sørgede for, at den ikke var i smerte. På den måde ville man bygge en immunitet i flokken og bremse sygdommen. Vi kan jo også gå ind og se, når vi så begynder at grave lidt i det, så kan vi se, at i 2005 var tobaksindustrien ude, Philip Morris ude. De havde offeret $80 millioner på at lave en vaccine mod fugleinfluenza ud af tobaksbladet. Og den hørte vi så ikke mere til. I 2006 slog man det også op igen, og nu havde man en vaccine til at redde hele jordens befolkning. Nu er det jo altså sådan, at vi mennesker bliver ikke smittet af dyr. For vi har et helt andet stofskifte, end dyrene har. Og det samme gælder, når høns bliver syge, for eksempel, eller fugle bliver syge, så har de et andet stofskifte end pattedyrene. Det samme med insekterne, de har et andet stofskifte end fuglene. Det er jo naturen, der har været så genial og bygget op på den måde. Men vi glemmer naturen. Vi glemmer simpelthen, hvad det er, naturen kan. Så i min optik, så var det ikke nødvendigt at slå hele hønsehold ihjel. Medmindre det har et politisk mål. Simpelthen at bremse folk i at være selvforsynende med æg. Det er det billede, jeg ser. Vi skal ikke være bange for at blive smittet af hønsene, eller grisene, eller køerne, eller fårene overhovedet. For naturen er bygget op til at løse problemerne. Herinde der har jeg jo de her 6 høns, det vil sige 5 høns og 1 hane, som er sunde og raske og har det godt. Jeg tror, at størstedelen af de sygdomme, vi ser i dyreflokken, det handler om fodret. Det foder dyrene får. Jeg viser jer, hvordan jeg laver foder til de her fugle her. Hvad de får at spise. Og så kan man jo altså komme lidt æblesider i vandet en gang imellem. Man kan putte lidt hvidløg i vandet en gang imellem. Og man kan også sagtens tage 2-3 spiseskefulde brændenælde til og lige blande i vandet en gang imellem. Så holder vi deres immunsystem op. Vi holder dem sunde og rask, for de får, hvad de skal have af vitaminer og mineraler og alle de her ting. Ikke? Og så simpelthen sørge for, at de har så mange af deres instinkter som overhovedet muligt. Lad være med at tage nogen fra dem, og lad være med at stresse dine høns. Stress er også årsag til rigtig mange sygdomme. Og så er vi jo så nået til sagens kerne, ikke? Fordi hvis en høn eller hane sidder og skrænter, så kan vi jo ikke se, om det er fordi, den har en influenza. Det aner vi intet om. Vi kan bare se, at den har det skidt. Og det kan lige så godt være stresspåvirkning, og det kan lige så godt være fodret, de får at spise. Der kan være så mange grunde til, at de sidder og skrænter. Men så kan man jo så fra statens side af komme ind og sige, det er fugleinfluenza, vi afliver hele skidtet. Ikke?
Det er ikke sådan, naturen fungerer. Og vi behøver ikke gå og være bange for at blive syge for noget som helst. Naturen har løsningerne på det hele. Lad os hoppe videre til det næste. Og så skal vi selvfølgelig også lige have med, den glemte jeg lige. Den her tid på året, hvor det regner meget, hvor det blæser meget, der de to hønseracer her, de er slet ikke glade for at være ude. Så de bruger ikke særlig meget tid herude. Lige nu i dag, hvor det er vindstille og solen skinner, der kan de godt være ude. Men lige så snart det begynder at blæse en lille smule op, så løber de ind, og så vil de hellere være derinde. De vil ikke være herude. Så det er så lille en tid, de er herude. Og så det sidste, som jeg ikke fik med før, det er, at fugle i fangenskab vil aldrig, som i aldrig nogensinde, kunne smitte noget som helst. For det første, fordi de er i fangenskab. De kommer ikke videre end her. Der kommer ikke vilde fugle ind i hønsegården, så længe hønsene er ude. Skulle der så komme vilde fugle ind, når hønsene er lukket ind, eller de selv går ind, og de sidder og klatter de vilde fugle derinde, så kommer sneglene og rydder op. Så der er ting der ikke hænger sammen, hvis vi blander naturen ind i det. Og naturen stoler jeg jo altså mere på. Nu har jeg fulgt naturen i over 2 år. Har lyttet til, hvad det er, den fortæller. Lyttet til, hvad den fortæller. Og derfor så når jeg jo frem til de her ting, ikke? Lad os hoppe videre til det næste. Her har jeg så en potte stående. Og der har stået en peberplante hernede i. Og som I kan se, så har den efter naturens lige en tus i halsen. Efter naturens måde at gøre ting på, så har den smidt frøene her oven på jorden. Jeg har så valgt ikke at vande den endnu. Men det gør vi nu her. Og så ser vi, hvad der sker med de her mange frø. Fordi det her princip kan vi også bruge ud i naturen. Selvom vi lever i Danmark, så kan chiliplanterne køre igen år efter år ude i vores have. Ved at køre på den her måde. Så lad os se, om det fungerer. Det ved vi på forhånd, det gør. Men lad os prøve det. Og så herovre ved ærterne, der kører det også fint. Men jeg tror altså ikke på, at de to sidst herovre kommer. Så der ligger nok lige 2 frø ned. Så vi lige kan få lidt ud af dem. Og de der, de er på vej dernede. Og herovre, der er vi jo ved at være klar til at høste. Ikke? Og ingen svamp. Det samme her. Ingen svamp. Og jeg vander dem fortsat kun med brandnetter. Ikke noget andet. De får hverken epsomsalt eller kun brandnetter. Blandet i vand. Og det viser jeg, hvordan jeg blander, så I kan gøre det samme. Hvis I vil i gang med spire. Nu skal jeg jo her, når vi når lidt længere hen, skal jeg jo i gang med at lave alle mulige spire. Både bønnespire, solsikkespire, ærtespire, kålspire, alle mulige spire. For jeg har jo altså flere af de bakker her. Og så kan vi lige skal udnytte, at der er plads, ikke? Så det er det, vi skal. Og så skal vi have lavet nogle små ting med chiliplanterne også. Så lad os så videre til næste. Når vi så sår vores planter der, så sørger vi jo altid for, at de får noget blødt og noget godt at være i. Hvorfor det? De gror lige så fint på cement. Tør cement. Og herover der spirer den også. Og her. Jeg kan ikke huske, hvad det var for en plante. Det var en plante, vi havde stående her. Som så har stået og smidt frø her. Så nu gror de altså på cementen. Jeg så videre til næste. Så er drivhuset ved at være pillet ned. For den gang. Og det er jo ikke noget, der tager så lang tid, når først man kommer i gang. Der er lidt tomater endnu. Og så er der en ordentlig pæreagurk dernede. Den kan ikke bruges til andet, den pille frøen ud af den.
og tørre dem, når de når op i størrelse der. Næste år tænker jeg, at jeg ser indramningen her, den der jeg ligger, og så prøver jeg simpelthen at bygge en lille pyramide af kover næste år, og lave et drivhus ind i den. Bare for lige at prøve det af. Ikke? Men det er sådan, det ser ud lige nu. Jeg skal nå at have det sidste væk herinde, det begynder at storme igen. Drivhuset her har jo altså holdt til 6 storme igennem sommeren her. Hvilket jeg synes er rimelig imponerende. Der er dog enkelte steder, skal jeg herover, hvor de her ikke har kunne holde. Altså de her velcro, der er syet fast på. Der er trådene simpelthen gået op. Ellers 6 storme, synes jeg er meget fint. Og beklædningen der kan sagtens bruges en sæson mere, selvom den lige mangler de der par stykker af dem her, ikke? Så det er jo ganske fint. Men jeg vil lige få fjernet det sidste her, få ryddet op. Og så hopper vi videre til det næste. Inden vi gør det, chiliplanterne der står herinde, dem har jeg jo selvfølgelig sat ned i annexen. Så de kan give mig frugt gennem vinteren. Jeg ved godt, de får ikke deres hvileperiode. Som jeg lige ser det, hvis de giver mig vinteren her og så en sæson mere, så har de også gjort det fint. Ikke? Men ellers så skal chiliplanter lige have den der korte hvileperiode, hvis man skal have et rigtig godt resultat ud af året efter. Men det kan vi lige tage senere. Jeg vil fortsætte med at pille det her ned, og så hopper vi videre til næste. Så står vi herude, og der har jeg jo habanero her, ikke? Og jeg har purple peach her. Palmen og alt det her peberplant her. Jeg har forskellige chili her, det er også den purple peach. Og der kan man jo se, når man kigger på den purple peach derovre, i forhold til den her. Det har jo noget med pottestørrelsen at gøre. Den her står i sådan en lille rund potte. Hvorimod den anden derovre, den står jo altså i en stor firkantet potte. Ja. Men den vil jeg gå og passe her hen over vinteren. Og nu er der ikke så varmt ude, der er 12 grader ude nu. Så det er fint nok. Men jeg venter med at sætte lidt varme på, fordi planterne er jo ikke vant til høje temperaturer, som det ser ud lige nu. Så for ikke at chokke dem, så lader jeg lige temperaturen være sådan her de næste 3 dage. Og så begynder jeg langsomt at fyre op, så den langsomt stiger temperaturen. Det betyder så også, at de planter her får ikke deres hvileperiode. Men det betyder ikke så meget. Så må de få en hvileperiode næste år. Ikke? Det tager de ikke skade af. Og så er der 2 æbletræer herinde. Det er de her 2 Granny Smith. Den ene har et bedre rodnet end den anden. Og det har noget at gøre med nogle biller, der var i den ene. Så den er blevet pottet om. Og så er der de 2 avocado. Hvor den, der havde kovret, jo selvfølgelig er den, der står bedst. Det er jo meget, at den er vokset i år. Så det er rigtig fantastisk. Denne her gang, der linker jeg også til 2 dokumentarfilm, ligesom jeg gjorde sidste gang. Og den første, det er Illusionen om demokrati. Og den giver egentlig et meget godt billede af, hvad det her fugleinfluenza handler om, uden egentlig at snakke om det. Men giver et meget godt billede af, hvad det er, der sker, når vi snakker fugleinfluenza. Den anden, det er omkring fedt. Det viser sig nemlig, at videnskaben har taget fejl. Vi har faktisk brug for animalsk fedt. Så endnu en gang tænker jeg, at naturen fik ret igen. Ikke? Man skal hele tiden tænke, at når det kommer fra naturen, så er det noget, vi har brug for.
er det kunstigt fremstillet og sådan nogle ting, så har vi ikke brug for det i vores krop, fordi det hører ikke hjemme i vores krop. Det fra naturen hører hjemme i vores krop. Så men se dem, hvis I har lyst, så kan I selv gøre jeres egen vurdering af, hvordan tingene skal være. Den omkring fedt, der er ikke danske undertekster. Det er der i den med illusionen om demokrati. Der er danske undertekster på den dokumentarfilm. Hvor længe de får lov at ligge på YouTube, det ved jeg ikke. Men synes man skal se dem, hvis man har lyst til det. Man får virkelig et indblik i, hvordan tingene hænger sammen herude. Når vi så er herude, så kan vi lige så godt kigge på de her. Og det går fint. Jeg er ved at være klar til at høste. Allerede nu her, hvor de sætter de her fangearme, der kan vi begynde at høste dem. Herinde der er det jo solsikken, og I kan se, den har svært ved at smide de gamle frø. Eller frøene, de er jo ikke gamle. Frøene. Og det er, hvis frøene har ligget for længe, så det er det gamle frø, der bliver brugt her. Hvis det havde været frø fra i år, der har ligget og tørret lidt, så ville samtlige af de her være faldet af på nuværende tidspunkt. Men det indikerer, og det er generelt for alle frø, at hvis frøene bliver, frøkapslen bliver siddende på planten, så er det gamle frø. Nok om det. Og der er stadigvæk ikke svamp op. Så vi kan altså bruge brændlæderen til noget fornuftigt. Hernede, der er det... Nu skal jeg lige... Der er en lille edderkop her, jeg lige skal have reddet. Sådan. Her er den kører fint. Der er fire i den. Og der er to i den anden, og de sidste to frø, de kommer ikke. Her, der er, jeg åbner den her op en gang om dagen, lige kigger. De er på vej, der er begyndt at danse rødder, så de er på vej. Heroppe, der har jeg så lavet, de er fine her, der er fulgt med det andet system. Ikke? Der har jeg to her, de er med epsomsalt og ikke andet. Og så har jeg med te. Der er lige ved at lave en anden en derinde. Den her, der er kommet en lille smule kalmærk i, for at prøve det af også, altså hvor de får brændlællerne, men også et ekstra skud magnesium, ikke? Så derfor så er der lidt kalmærk i der. Og så laver jeg en, hvor det kun er rent, hvad hedder det, brændlælte. Den står inde i køkkenet nu og er ved at køle af. Og så giver jeg 15 ml. Per liter, og så er det det. Og ved de store planter her, når jeg vander dem, så tager jeg 30 ml og blander lige 1 liter. Og så får planterne her nu, hvor de skal stå og overvintre og sådan noget, så får de en halv liter vand en gang om ugen. Det er rigeligt. Begynder de at stå og smide bladene, det kan være fordi de er stresset selvfølgelig, men har de stået fine grønne her længe, og de lige pludselig begynder at stå og smide blade, så fordi de er sultne, så giv dem lige lidt ekstra. På den her, der kan vi jo se, at den er begyndt at skrige efter magnesium. I kan se, at bladene begynder at blive gule. Så den sørger jeg lige for, at den får lidt mere end de andre planter gør, så den kan begynde at sætte frugter igen. Men lad os sige, det var det. Jeg hopper videre til det næste. Jeg skal i gang med at lave brændlælte-te her igen, ikke? Så er jeg blevet spurgt sådan i forskellige, nu man ikke lige kan lide smagen af kål og det der. Hvad man så kan gøre. Man kan simpelthen lade krigsrød, og så klippe sådan helt en køb en grensaks, man kun bruger til det her. Og så klipper man den lige ud i fire stykker og ned i kanden her. Sammen med brændlælterne, så er det egentlig bare varmt vand. Så får det sådan en let lakridssmag, og da det jo altså er rå lakrids det her, så er der ikke noget skadeligt ved det. Det er faktisk også sundt for kroppen med ren lakrids. Ja, så skal det bare stå og trække. Så får det sådan en rigtig fin lakridssmag. Sådan. Så går der lige 10 minutter, så har det den der lakridssmag. Lad os så vide det næste. Så er det dagen derpå.
Jeg havde jo trukket videoen her lidt, så vi lige kunne få det her med stormen med os. Og huset, jeg bor i her, det er jo bygget i 1908. Og er jo placeret på en måde, der gør, at vinden ikke sådan får fat i det. Og det er jo genialt. Når man går herude i gårdspladsen her, så kan vi godt mærke vinden, men den er ikke så kraftig. Går vi længere ud, så kan vi mærke den. Går vi ind i gårdspladsen der, så kan vi ikke mærke den. Der er fuldstændig vindstille derinde. Så. Men herom, der har jeg en lille opgave for mig. På annexen. Den har fået lidt tæsk. Og sådan er det. Den har mistet en enkelt tagplade. Som er blæst af. Og ligger der. Og jeg havde det godt på fornemmelsen, fordi da jeg gik forbi her, det har været for 2 dage siden, der kunne jeg jo godt se, at den her tagplade lå vippet op. Og jeg pløjer bare lige en enkelt skrue i, og så skal den nok blive liggende. Det skulle den så ikke, fordi det bræt, der går her, som jo altså skal forhindre, at vinden kommer ind, det er jo plumrødden det. Så jeg nu har også lige skiftet det, så var det ikke sket. Men nu har jeg altså mulighed for at skifte. Jeg er nødt til at skifte. Og jeg har jo altså masser af de her tagplader liggende. Så, og de oven i købet er asbestfri, dem jeg liggende. De er fra 1908 og indeholder jo altså asbest. Men nu har jeg en mulighed for lige at få det skiftet. Men det er også alt, hvad der er af skader her efter stormen. I hvert fald, hvad jeg har kunne se indtil nu. Det, jeg var mest bekymret for, det var jo hernede. Hønsegården. Hønsehuset. Den var jeg virkelig bekymret om, fordi der var ikke sket noget med min høns. Men døren hernede, den dør ind til selve gården, og den blæste op. Og den fjeder der, den er blevet mega lang. Ja. Min fine fjederlås, så jeg må lige have sat en ny ind på. Det der ikke er så godt, eller det der er et problem med den dør her, den blæser op, det er jo, at hvis den blæser op sådan en aften der, og de tidlige morgentimer af reven lige kommer ind, så kan den jo altså komme ind til hønsen, og det skal den ikke. Så jeg skal lige have fikset det. Men ellers er der ikke sådan de store skader her. Det er der ikke. Der er det hønsehus, jeg havde købt, som hønsene jo egentlig har boet i et par dage. Jeg er glad for, at de ikke skulle bo i det i længere tid i hvert fald, fordi så har jeg ikke haft nogen. Eller så har jeg ikke haft nogen af de der, hvad hedder det, kæmpe jerseyer, fordi det er blæst godt rundt, det ligger heromme nu. Og det er jo det der med, når man køber de her billige skrammelting, ikke? At forestil jer, der har været høns i den der, ikke? De havde været slynget godt rundt, ikke? Det er de her billige hus her, er slet ikke bygget til at have noget som helst i. Det er spild af penge. Så hellere bygge det selv, så har de ovenikøbet væltet mit fine filtersystem, det er vandfiltersystem. Vandhænden er røget af, og så jeg må lave en ny af dem. Men ellers så er det hele, som det skal være herude. Jeg fik jo revet drivhuset ned derovre. Det er pakket sammen. Så rigtig godt. Skal vi sige, det var det for den her gang. Kan I nu passe rigtig godt på jer selv og hinanden, så ses vi snart igen.